Er bilag- og godkendelsesprocesser en udfordring i din virksomhed? Så har vi en ny funktion, der kan hjælpe dig. Med udvidet bilagsgodkendelse kan du angive, hvem i virksomheden, der skal godkende hvilke bilag. Du kan også vælge, i hvilken rækkefølge bilagene skal godkendes. På den måde kan du skabe en fleksibel godkendelsesproces, der passer til arbejdsgangen i netop din virksomhed. Det betyder altså, at du kan lave automatiseret godkendelsesflow, der både er tidsbesparende og giver dig fuld gennemsigtighed igennem hele processen. Det minimerer risikoen for fejl og giver dig et godt overblik over dine bilag. Den sparede tid, ja, den kan du jo bruge på andre vigtige opgaver i virksomheden. Udvidet bilagsgodkendelse er en ekstra funktion, der er inkluderet i Economics avancerede pakke. Thank you.